Programmet er lavet i samarbejde med GF-fonden. Vi har i uheldsstatistikkerne desværre alt for ofte repræsenteret årsag som værende dårlig afstand. Hvis man kigger på undervisningen i køreskolen, så hedder det, at vi alle sammen har en reaktionslængde på 1 sekund. Når jeg kører 10 km i timen, så flytter jeg mig 3 meter per sekund. Og det betyder, at hvis jeg har 1 sekunds reaktionstid, så flytter jeg mig altså 3 meter, før jeg reagerer. Kører jeg så 30 km i timen, så flytter jeg mig 9 meter. Der er bare det forhold ved det, at en reaktionsevne eller en reaktionstid er ikke nok at tage med i sin kalkyle. Man skal både have sin bremselængde, man skal have sin reaktionslængde, og man skal have de 2 tal lagt sammen til en standselængde. Lad os tage et eksempel. Jeg kører nu 100 km i timen på motorvej. Jeg flytter mig 30 meter, inden jeg når at reagere. Så skal man så lægge sin bremselængde oveni. Så jeg kan godt forestille jer, at hvis jeg lægger 2 billængder fra den forankørende med 130 km i timen, så når jeg aldrig nogensinde at reagere. Man skal holde 2 sekunders afstand til en bil, og det er lige meget, om vi kører på landevej, om vi kører på byvej, eller om vi kører på motorvej. Afstanden bliver jo større, bestemt af hastigheden. Når vi oplever de her harmonikasammenstød på motorvejen, så er det fordi, man ligger ganske enkelt 1, 2, 3 billængder fra hinanden, og så når man ikke at reagere. Mange tænker 2 sekunder, hvordan tæller man det? Nu kan vi tage ham, der ligger foran os nu. Han kører forbi broen, og så når han kører hen til broen der, så tæller jeg 1000, 2000. Og har jeg ikke passeret broen, inden jeg har sat 2000, så har jeg 2 sekunders afstand til ham. Nu kan jeg godt vælge at køre lidt tættere på ham, og så vil I se, hvordan tiden egentlig den ændrer sig. Så tæller jeg ved skiltet, så siger jeg 1002. Der når jeg ikke at tælle færdig. Og så har jeg faktisk for kort afstand til ham. Så nu øger jeg den lidt igen, og så siger jeg ved skiltet her, så siger jeg 1000, 2000. Og så har jeg mine 2 sekunder igen. Programmet blev lavet i samarbejde med GF-fonden.